Filmen. Hej, drenge. Hej. Og det er Let's Play nummer 3. Ja, hvor fanden kom vi fra? Ja. Fuck, det er lang tid, vi spillede. Ja. Altså, sorry for at vi ikke lige har uploadet nogle film i weekenden. Altså, jeg der ser også film meget. Det er fordi... fuck. Ja, vi har har mest fest. Vi har haft fest i weekend. Ja. Men I må godt skrive nogle spørgsmål, eller et eller andet, de vil spørge om. Det er så vi er lidt mere at snakke om i filmene. Eller dudes, er det ingen af jer, der har noget coal? Ja, ikke. Over i den ene ovn der. Ja, bare 3 i hver ovn, så vi lige kan få det kød, jeg lige har. Nej, det er lige meget. Men det er fordi, det bliver brugt. Shit, wala. Det er bare sådan noget, der kommer ud fra mit hus. Og det er jo så tredje experience, det vil sige, det er faktisk Thomas, der filmer den der. Ja, det er Thomas, der filmer den her Let's Play. Han kan jo godt. Han kan jo så. Gruppekram. Jeg havde edderkopper, de slår så fucking voldsomt. Nå, den er død. Jeg er gået nok noget træ. Du må godt hjælpe med mig, du kan bare... Fuck dem. Nej, Thomas, vil du ikke lave noget andet end at mine, så det ikke lige bliver kedeligt for dem, der så kigger på det? Ja, okay. Ja. Det lavede jeg sidste gang. Gå og lave noget adventure. Ja, jeg tænker også bare lige sådan lidt, når jeg lige kommer langt nok ned til lavet og sådan noget. Jeg gider sgu ikke den her vej. Så er det lige noget at finde noget diamond eller et eller andet. Det var et must, der. Så er vi ikke ude og smadre nogen. Det med... Har vi ikke nogen dør? Nå, den har jeg på mig. Jeg kommer til at slå ned. Det er sådan lidt random. Ja. Jeg går med en dør i hånden for helvede, dreng. Vind for mig. Skulle I bruge den? Dreng, jeg har døren for helvede. Gustav! Hey, Jeppe. Hvad? Prøv lige at komme ud fra vores hus. Okay. Skal jeg har et sted, du skal mine. Og det er med det vunds. Det kan ikke blive senere, det er med det samme. Det er dramatisk, det er med det samme. Det er for sent. Nej. Fuck, det er så langt ned. Fuck, det er en lang... Hvad fanden skal vi også bruge sne til din bunkface? What the fuck, hvad blev jeg slået? Jeg har ikke noget mad. Hvem fanden har taget alt kødet? Fuck. Hvor har du taget alt kødet, Thomas? Ja, men du skulle ikke have sammen ud derfra, din fucking freak. Fordi du er freak. Kom hjem, følg mig. Jeg skal også have noget kød. Kom her, jeg ved, hvor du skal mine han. Jeg prøver lige hurtigt her en ej, må jeg lige få det. Hvad skal du få dig en æderkop ud fra noget hus? Jamen lige pludselig var der sådan en æderkop lige på mit hoved på mig. Hvad skal du få dig sådan en random huller her? Er det nu Jeppe, der har hugget igen? Prøv at Nej, din mor. Var det pudsigt eller noget? Er du klar, ja? Nej, først 2 sekunder. Thomas, er du med på at udforske den grotte, jeg har fundet? Hvordan man laver flint? Hedder det ikke flint og sten eller sådan noget? Jo, hvad skal du bruge det til? Jeg vil bare med, hvordan fuck man lavede det. Jamen, det skal du ikke bruge, kom. Kom. Der af, man. Kom. Nå, det er der. Hold 2 sekunder, vent nu, vent. kom, du så bare rusher mig for at komme, og så... Prøv at vente. Jeg vil også, jeg skal væk med nogen. Jeg har bare brug for mit svær, ikke? Bøh. Hernede. Nej, du er ikke her. Så er det rigtig fin, var. Rigtig Gucci. Han er læder på hovedet, hvis vi forstår den. Nej, du er heller ikke der. Jeg har lige fundet den bedste grotte nogensinde, Det er Jeppe. godt, det er ikke der. Det var den bedste grotte nogensinde. Det var lige, hvor fanden er den henne? Den er her! Er den?
Ja, det var jo lidt dumt at hoppe dernede. Ikke også, Ulrik? Døde jeg måske bare. Nej, men du er tæt. Hey, Iron. Hej. Ja? Nej. Te. Ja. Når jeg troede med en te, så tænker jeg, hvornår fanden har de lavet te i det der lort? Ej, Det ikke er lort. dreng. Jeg er mere til den der kaffe noget. Jeg kan bruge en god kop kaffe. Så ikke tage det, jeg nakker, vel? Prøv at vente, Jeppe. Hvorfor vil du nok det? Jeg må ikke nok det. Det forstår jeg ikke. Okay, væk. Det er nok derfor, ikke? Det var lige... Hav, det er så. Greb så mange du kan. Med hvad? Ja, Jamen, menneskesøn. Jeg tror, vi er til på Monster Spawner. Der er i hvert fald mange dernede. Der er fandme meget kul hernede. Det er fandme meget iron her, synes jeg. Godt nok. Oh my god, hvad er det galt med dig at finde hus? Jeg sidder og synger det selv. Ja. Du synes fucking handicappet til at finde hus, du er. Jeg er lidt mere sådan en stor idiot til at finde hus som dig. Nej, men seriøst, Ej, det jeg er lever. helt vildt. Det er lige vejen ned til læbet her, Benjamin. Du har gået 2 skridt fra vores hus nogle gange, ikke? Hvor fanden er vores hus henne egentlig? Ja, vi skal bare lige finde en måde til at komme ned. Ja, jeg bygger bare lidt sen rundt omkring. Tror det vi kan lave... Tror du, vi kan lave et hop herfra dernede? Nej. Kæft for mig iron her omkring, synes Hvad jeg. får jeg, hvis jeg gør det? Så får du en død. Får jeg en død? Ja, du får en død. Får jeg sådan en død i hovedet? Ja, lige højt. In the head. In the butt. Okay, jeg kommer. Det er Kom, følg den. mig. Er du klar? Lov, vi går op ned i vandet der. Ja, du skal bare sprint, og skal du lande lige på siden der. Jeg er dernede nu i hvert fald. Jamen, Ej, det er hvor ikke tid. vi op igen. Ja, vi følger bare verden på en eller anden måde. Okay, Og så, jeg troede, det var en monster. følg. Ja. Der er Iron der. Fuck, der var lige sådan en pil forbi mit hoved. Hvor fanden er det henne? De der små lortemonster der. Jeg tror, det kommer nok op fra eller på en eller anden måde. Tag den der. Hey, diamant! Diamond! Der er et diamond! Det var sjovt, hvis jeg var nede i lavaet nu, Jeppe. Ja, så det smadrer. Vi har fundet diamant, drenge! Diamantkrigeren Benjamin. Jeg har lige fået sådan en orgasme i hele mit liv. Og så går du hen og så nakker du med en stone pickaxe, så... Nå, okay. Nok mushroom, Jeppe. Jeg nakker cool G. Er det ikke det, man klarer dem der svampetærte med? Svampe og fikant. Ryk dig lidt for jer på svampe. Jeg sidder og tænker sådan lidt, hvordan fuck kommer vi op igen? Ja, men vi finder en eller anden vej. Vi skal bare have masser af det her lort her. Så er der meget... Hvor meget sten har jeg? Eller iron har jeg? Så Mads, hvis du bare kan bygge et eller andet ved huset, mens vi har noget, så går det nok. Ja. Bare et eller andet, find på et eller andet kreativt. Ja, Ja. ja. Den kreative side af dit hoved. Ja, men det er problemet er... Thomas og kreativ. Hvor er du henne? Jeg er hernede og hugger iron, mand. Jeg er 30. Den er 29. Der er meget... Ja, hvor vi kan lave season i. Der er meget at lave det her på min parkering. Ja, men lad nu være med at gå derned, Jeppe. Kom her. Bag dig. Ja, følg mig. Kom. Lad være med at slå mig i hvert fald. Der er meget lave rundt om dig. Hey, der er guld. Det er guld! Nu skal jeg hjem og lave smykker. Benjamin er en guldgraver. Han graver efter guld, fordi han ikke... Jeg graver efter damer. Jeg graver damage. Lige lidt kommer der en dame ned for jorden. Eller loftet af. Ned for jorden af. Hvad? Jeppe, du skal altså lige huske at tage cola. Jeg har meget, jeg har 25. Ja, men vi har brug for så meget som overhovedet muligt. Nej. Jo. Hallo? Pige? Diskuterer eller? Din mor diskuterer. Det er guld her.
Tror du det? Så er det kraftigt meget dumt. Jamen, det er det. Det er vand her. Vand og lava mødes lige her. Lige her. Fuck, hvor boss. Vand og Prøv lige lava. vent, lad være med at gå væk fra mig. Jo. Ja, så kan jeg ikke dø. Jeg tror, op her måske, Benjamin. Hej Jeppe. Nej. Okay. Jeg tror, vi kommer op her. Ja, vi kan komme rigtig højt op. Lige her. Net, og så er vi oppe. Jeg er bare gået en helt anden vej, Jeppe. Du er bare gået ned i alt muligt lava for at komme op, og jeg er bare gået en anden lettere vej. Diamond. Hvor? 3 diamond. Hvor? 3 diamond herover. Hvor? Og jeg smadrer lige det her først, så jeg er sikker på, at jeg får den. Hvor? Fuck damn. Det er så langt, at smadre. Hvorfor kan du gøre det så hurtigt? Nej, Jeppe. Lad nu være. Skrid. Prøv at se, hvad du har på dig. Det er en sten, når for helvede. For satan. Er det ikke en boss? Det var godt, jeg ikke gjorde det der. Ja, så er kraften med lapper derinde over skærmen. Tager du redstone? Ej, vi gider ikke have redstone. Jo, vi skal lave noget sjovt med redstone. Jeg vil bare lade være med at stå på dem der ting, du hugger, okay? Fordi hvis du falder ned i lava bagefter, så er det i hvert fald rimelig fun. Charles Diamond. Så skal du også sige et eller andet, jo. Søs, drenge. Ej, bare lige for sjov, drenge, men drenge... Eller drengen, han er vigtigt at sige. Der er meget lava her. Jeg vil prøve at kigge. Ja. Jeg sidder bare og kigger her, hvor det kul. Du sagde sgu kul, jeg har lige fundet noget med 13 stykker eller noget. Det er for OP. Ej, det er det jo ikke, Jeppe. Jeg rusher tilbage. Den der. De der små slimy der. Hey, dem kan vi bruge. Vi kan bruge dem, der er ting, der dropper. Ja, man kan bruge dem til et eller andet. Man kan bruge dem til pitstone trap. Ja, det kan vi også bruge til nat. Og det er ikke for sjov, Benjamin, jeg siger det. Når Benjamin siger noget, så er det ikke for sjov. Like a boss, Jeppe, prøv at kigge. Så gør man lige sådan her. Så man dækker lavaet. Hey, der er diamanten! Hvorhen? Følg mig. Jeg laver diamanter. Og Jeg laver diamanter på din julelinje. Ej, jeg kender ikke sangen, desværre. Og Jeppe, har du ikke nogen sten? Men jeg hugger lidt af redstone her. Ja, men Jeppe, der er jo diamant. Benjamin, kan du se, hvor lidt jeg kærer lige nu? Jeg skulle da bare nakke det der sten, der er siden af. Vil du gerne have noget sten? Her. Fuck dig. Må jeg? Jeppe, pas nu på, at man går ind i natten, men ryger ud, hvis du gør det. Får vi bare